Maskerade er fortællingen om en masse unge mennesker, der gerne vil til fest, og nogle sure voksne, der siger, at den her fest, maskeraden, det er noget værre noget. Den er farlig. Så til maskeraden er vi selvfølgelig til den forbudte piratfest. Det går jo ikke, og vi har lagt corona-afstand ind for alle de medvirkende, så jeg har måttet løse hele 5 kærlighedsduetter, hvor de elskende ikke kommer tættere på hinanden end 2 meter.